Ja, hallo, har jeg lyd? Kære venner, det vil være en velbevaret hemmelighed, at vi har fikset lidt med teknikken her. Men vi er nu så klar, som vi nogensinde bliver. Og jeg håber, at ejeren af den famøse bil, der holdt foran containerne, har fjernet den. Skal vi lige gentage nummeret en gang til, så vi er helt sikre? GL 18 287. GL 18 287 skal flytte sin bil, hvis ikke den allerede er flyttet. Det er en hastesag. Men nu går vi videre. Jeg skal byde velkommen til de to, der står her. Kom frem i lyset. Super, meget velkommen til Mia Wagner og Anne Stampe Olsen. Mia kender I fra fjernsynet fra Løvens Hule. Dette er to kvindelige investorer. Det fremgår jo med al tydelighed, i hvert fald den første halvdel. Og så vil jeg egentlig overlade dem til selv at forklare, hvad Nordic Female Founders er. For det er den virksomhed, som de to har stiftet, og som allerede er i fuld gang, og som om få uger udvider yderligere. Men i stedet for, at jeg står og fumler med det, så synes jeg, at I selv lige skal forklare, hvad det er. Det vil vi rigtig gerne. Og tak fordi vi måtte komme. Det er, for at være helt ærlig, vores første gang. Det er det, ja. Her i Grønland. Det og vi er ikke skuffet. Nej, det kan vi så en valg i går aftes. Ja, så altså allerede alle forventninger er langt overgået. Vi kommer selvfølgelig og fortæller om det, vi laver i Danmark. Og derfor er det vigtigt at sige, at vi kan kun i dag ses som et case study. Vi arbejder grundlæggende med diversitet og inklusion inden for iværksætteriet og i forhold til investorer i iværksætteriet. Så det, der ligger os på sinde, det er i Danmark, og det vender vi tilbage til, at skabe de bedste muligheder for, at kvinder kan få succes med deres virksomheder. Dermed sagt, at den viden, vi har og har oparbejdet gennem årene, egner sig jo til de forhold, vi er bekendt med. Så vi er her i al ydmyghed over for den meget store udfordring, vi ser, at Grønland står overfor, og håber bare, at de erfaringer, vi har, at måske kan de tjene til inspiration, og ikke andet end det. Det var at skyde noget. Sådan. Ja. Kort om, hvem vi er. Jeg er udover at være serieinvestor, oprindelig advokat, og har praktiseret som advokat, og har i den forbindelse haft rigtig stor bredde. Jeg har både arbejdet med familieforhold og sociale forhold, selskabsret og også strafferet, og det giver sådan en dejlig bred vifte, og har egentlig givet mig den ballast, og jeg ved, du deler de her holdninger, at jeg tror i den grad på ligeværd. I det ligger også lige muligheder, og det kan vi jo selvfølgelig aldrig reelt få, at alle individer kan få lige muligheder, men det er i hvert fald det, vi hver dag skal arbejde hen imod. Udover at være det, så er jeg tidligere koncerndirektør for en større koncern og har administreret en portefølje på 34 virksomheder, hvor Anne og jeg har arbejdet sammen, og vi har blandt andet også bygget virksomheder sammen og investeret i virksomheder. Og endelig så har jeg nu, sammen med dig, Anne, stiftet en helt ny virksomhed. Det gjorde vi i november 2020. Der startede vi helt forfra, og det er noget af det, vi gerne vil fortælle jer om i dag. Ja, og jeg hedder Anne Stampe Olsen, og har jo fulgtes med Mia de sidste 6 år, tror jeg. Før det, der var jeg ansat blandt andet og arbejdet med kvindefodbold, kvindelandsholdet i fodbold. Og ellers så har jeg en master i struktur- og forandringsledelse, så jeg er god til at sætte struktur på tingene, og jeg er også god til at bygge virksomheder, tage de her små virksomheder og sørge for, at de får så meget struktur og proces. Jeg plejer at sige, at vi gerne vil have de her startup-virksomheder de skal være lige så struktureret som Grundfos, men de skal være lige så hurtige som en rigtig startup. Så begynder man altså at arbejde med noget, og man begynder at kan skalere nogle startup-virksomheder. Ja, og udover det, så har jeg også mikrofonen tændt her. Udover det, så har jeg også arbejdet en del som konfliktmægler, og det har også i den grad påvirket vores tilgang til det arbejde, vi laver. Ja. Vores forretning er delt op i 2 ben, og det ene, det er vores business angel forretning. Vi er investorer, professionelle investorer. Vi køber virksomheder og sælger dem igen. Vi skal gerne lige have dem bygget op, så de bliver lidt mere værd, så det er simpelthen ren købmandskab. Og den anden, det er hele vores impact-driven del. Jeg fortæller lige hurtigt lidt om vores portefølje. Og når vi har sat den her slide på, så betyder det blandt andet, at vi har en case som Ida. Den har vi købt for nogle penge,
og nu er den cirka 33 gange så mange gange værd, som på det halvandet år, vi har købt den. Og hvorfor siger jeg så det? Fordi at det her, det er jo sådan, jeg elsker den her slide, for det er sådan lidt praleri, ikke? Vi er faktisk ret gode til det, vi laver. Og det siger jeg, fordi at det handler rigtig meget om også at være rollemodel. At når man er kvinde, så må man også godt sige, at man er dygtig til det, man laver. Man må også godt sige, at man tjener penge, og at man godt kan lide at tjene penge. For når man gør det, så kan man også motivere nogle andre. Der er rigtig mange dygtige kvinder i Danmark, og der er rigtig mange, der har gjort det godt. Vi ser dem bare ikke ret meget, fordi der er sådan en tendens, og det er vores egen kvindeskyld, at vi er ikke på samme måde nogen, der går ud og fortæller, fordi det gør man ikke. Jeg tjener mange penge, og jeg er god til det, jeg laver. Når mændene de får succes, så køber de en Ferrari eller en stor bil, så kan alle naboerne se, wow, han tjener mange penge, det er en flot bil. Det er der bare ikke ret mange kvinder, der er motiveret af. Så derfor så er det vigtigt, at vi har den her slide med, så vi fortæller, at vi er faktisk dygtige til vores arbejde, vi er gode til det, vi tjener penge, og vi laver en god forretning. Yes. I forhold til det her med at arbejde med at ændre verden for kvindelige investorer og iværksættere i Danmark, så er historien, at vi, blandt andet fordi jeg har lavet tv i Løvens Hule, fik flere og flere henvendelser fra kvinder, som havde det svært. Som oplevede udfordringer i det at drive virksomhed, og som blandt andet oplevede udfordringer med at få investeringer. Der var også kvinder, der oplevede mere personlige udfordringer i forhold til at skulle arbejde sammen med investorer. Et dejligt eller mindre rart eksempel er kvinder, som jo skal på forretningsmiddag, og måske egentlig ikke helt har den samme dagsorden som den investor, der har inviteret vedkommende ud. Og det sker rent faktisk. Andre eksempler er kvinder, som går i banken, som typisk er det første sted, man går hen for at få finansieret sin drøm. Og der har vi desværre utrolig mange historier, nutidshistorier, 2020-2022, om bankrådgiver, der jo simpelthen synes, at det skal du ikke gøre det der. Det er simpelthen for risikofyldt. Skulle du ikke hellere få et job? Eller bankrådgiver, der siger til kvinderne, hvor er din mand? Og det er ægte historier. Det er ikke mere end nogle måneder siden, vi fik en historie med en virksomhed. 2 kvinder stiftede en virksomhed op og omsætte 6-7 millioner. Og så er det jo naturligt, at man vil gerne have en kassekredit. Det er ligesom nødvendigt for at komme videre og skalere, som jo er det, vi gerne vil. Vores virksomhed skal vokse. Og det gik ned i banken. De skulle bare have en kassekredit på 300.000 og fik afslag. Og så er det næste, der sker, det er, at hun går hjem til sin mand, helt målløs. Jeg fik afslag. Og hvad gør manden? Han ringer lige til banken, så går der et kvarter. Skat, nu har du fået din kassekredit. Det er godt, man har en mand til at gøre det. Det er dejligt nogle gange, man har en mand. Det er ikke altid, man har det. Og det, der egentlig er historien i det er jo, at der er, og nu rører vi ved det her med diversitet og inklusion, som jo også er vores grundlæggende dagsorden. Der er en forforståelse i det gængse erhvervsmiljø i Danmark, omkring hvordan kvinder agerer. Og omvendt må vi også sande, nu hvor vi har arbejdet intensivt i 2 år og har mødt mere end 1000 kvindelige iværksættere, der er også en forforståelse for kvinderne, som gør, at det kan være svært at tale det sprog, der skal tales, for at man rent faktisk får en investering. Vi blev noget målløst, da vi begyndte at kigge på data. Fordi det vi jo kunne se, for det første, det er, at der er ikke nogen positiv samfundsforandring. Der sker ikke noget i forhold til at få flere kvinder, hverken i bestyrelser eller give flere kvinder investeringer, som jo er det, der skal til, eller i det, at der skal være flere kvinder, der rent faktisk stifter virksomheder. Det er sådan, at der omkring cirka mellem 25-28% af de nye virksomheder, der bliver stiftet i Danmark, bliver stiftet af kvinder, og det har været det samme i rigtig mange år. Det er også sådan, som I kan se heroppe, at der er relativt få kvindelige investorer, og jeg vil sige, at de her tal er faktisk globale. Nogenlunde de tendenser, vi ser i Danmark, går igen også på global plan. Der er cirka omkring 10% kvindelige, det der hedder venture-investorer globalt, og der ligger der omkring 2,4% globalt i det, der hedder venture-investeringer til kvinder. Hvis man bruger lidt energi på at gange det med 10 år, hvor står vi så? Hvis ikke vi støtter kvinderne i Danmark, man må sige, jeg kan kun tale om danske forhold her, indtil videre i hvert fald, hvis ikke vi støtter kvinderne i Danmark med at bygge nye virksomheder, så har vi ikke noget om 10 år.
Og det er det, vi kan se. De sidste 5-10 år har der ikke været nogen positiv udvikling. Kvinderne influerer på 80% af det globale forbrug. Kvinderne er den overalt set den befolkningsgruppe, jo, som vækster mest økonomisk set, får flere penge mellem hænderne. Og alligevel har vi ikke indflydelse på produktudvikling. Vi har ikke indflydelse på nye virksomhedsformer, nye ledelsesformer, for vi kan ikke komme til bordet. Derfor er det vigtigt at skabe en forandring. Og derfor er det vigtigt at skabe en forandring nu. Jeg kan lige komme med mit yndlingseksempel. Nu er vi på Grønland, så nu kan jeg godt sige det. Føler jeg er langt væk hjemmefra. Jeg sidder i en bestyrelse, hvor man laver et produkt til kvinder, og man laver hele markedsføringen. Den skal afspejle sig, at det er diversitet. Det vil sige, at det er kvinder i alle størrelser og alle former. Og så er det jo bare sådan, som kvinder nu ser ud, så vi bruger almindelige modeller. Og jeg sidder til bestyrelsesmøde, jeg er den eneste kvinde i bestyrelsen, og så lige pludselig er der en, der siger sådan, det der branding, jeg synes simpelthen, vi er helt væk på den. Ja, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Kvinderne, de er grimme og tykke. Og så sidder hele bestyrelsen og griner. Bestyrelsesformanden siger, det er godt, du tør at sige det, for jeg tør i hvert fald ikke sige det til brandingafdelingen. Nej, det tør jeg heller ikke. Så sidder de alle sammen og griner. Så bare sidder og tænker, prøv her. 80% i lige det her produkt, der er det 99% af dem, der køber det her produkt. Det er kvinder. Det er bare sådan, kære mænd, det er sådan, vi ser ud. Og det er faktisk sådan, at i øvrigt så er det også en trend, og vi ved, at diversitet med kvinder i alle størrelser, man bruger almindelige modeller, er også trenden. Men det er altså det, der nogle gange sker. Og det er altså en af mine yndlingseksempler på, at hvis der kun sidder en bestyrelse, kun med mænd, som skal sælge produkt til kvinder, så er det altså nogle andre tankegange og nogle andre mekanismer, som bevæger sig. Ja, og det er jo her, vi håber, vi kan tjene til inspiration. Fordi vi har jo så brugt en del energi på at prøve at finde ud af, hvordan kan vi skabe en virksomhed, som skaber en forskel. Så vi må understrege, at vi er også en virksomhed, der skal tjene penge, men vi arbejder på at løfte for os jo kvinder i dansk erhverv, men det hele handler jo om at prøve at finde nogle metoder til at skabe en øget inklusion af minoriteter. Vi anser jo kvinder i Danmark som en minoritet i forhold til erhvervslivet. Og det vi arbejder med, det er og der er boblen herovre lidt vigtig, det kan man kalde en treledet indsats. Vi modner kvindelige investorer, og også mænd, og tager omvendt også imod iværksættere. Alle mænd er velkomne alle steder, men vi kommunikerer med udgangspunkt i os selv, så vi kommunikerer feminint. Det gør også, at vi har ca. 85% kvinder i det arbejde, vi laver. Det, der er tanken, det er, at når vi kan finde og modne flere kvindelige business angels, motivere dem til at investere i kvindelige iværksættere, og endelig ret tidligt bruge de professionelle faglige værktøjer, der ligger i at etablere en bestyrelse. Det gør vi relativt tidligt i forhold til de gængse traditioner her i vores marked. Jamen, så skaber vi en boble. Og så tror vi faktisk på, at vi kan skabe en slags, der plejer at kalde sæbebobler i dansk erhverv. Små enheder, som ved hjælp af den rigtige diversitet og de rigtige faglige værktøjer kan vækste. Og der tror vi faktisk, vi kan lave en datapåviselig forskel i Danmark, så vi ikke står samme sted om 10 år, som vi gør nu. Så det, der egentlig er vigtigt i forhold til inklusion, det er, at vi på den ene side netop tager de mennesker, som vi gerne vil have innovationen fra, med ombord, men vi samtidig arbejder med helt konkret faglige værktøjer og uddannelse. Og det gør vi på begge sider. Kort skal jeg lige sige, at vi havde faktisk en forventning om, vi vidste, at det var en udfordring for kvinder at få investeringer, fordi det kan være svært for de professionelle mandlige investorer at forstå, hvorfor skal jeg investere i pæne damesko, eller hvorfor skal jeg investere i et produkt, som kan monitorere en kvindes menstruationscyklus. Der er nogle nicheprodukter, som jo netop er relevant for en meget stor del af markedet, som en traditionel investor ikke kan forstå, eller ikke har sværere ved at forholde sig til, at en mere pragmatisk måde at sige det på. Og det vi egentlig troede, det var, at vi skulle ud og lave nogle crowdfunding-modeller, for vi havde faktisk ikke en forventning om, at der var ressourcer i form af kvindelige investorer, for vi har aldrig hørt om dem. Og så kan du lige sige, hvad vi så fandt ud af. Ja, der er jo cirka 200 registrerede business angels i Danmark, altså kvinder, som typisk måske sidder på familiefonde eller andet. Og ude hos Vækstfonden har vi også snakket med, og de har jo også et fokus på kvindelige business angels. De havde brugt 2 år på at finde 2, så fandt de mig og Mia også, så havde de fordoblet deres tal. Siden december, da vi gik i gang med at kigge efter kvindelige investorer, der har vi 70 kvindelige investorer, der gerne vil investere.
som gerne vil være business angels. Det er kvinder, som kommer fra høje corporate stillinger. De har lavet deres exit, tjent mange penge på det. Men fælles for dem er, at udover at de har noget kapital, så har de også nogle kompetencer, de gerne vil sætte i spil for at hjælpe andre kvinder. Så lige nu har vi ventelister på at få de her investorer ind. Vi vil gerne være sikre på, at det er de rigtige for dem, vi får ind, og vi screener dem. Så derfor har vi samtaler med dem alle sammen. Men vi kan sagtens lave 100 mere. Skal vi på, det viser, at vi kan finde alle de kvindelige investorer, som man måtte få brug for. Og det, der er jo interessant her igen, hvis vi arbejder med, hvordan kan vi aktivere det tidlige erhvervsliv, det er, at vi vidste ikke, de fandtes. Det var ikke synligt. Men i det omfang, vi skabte en platform, jamen, så var det faktisk masser af mennesker derude, der gerne ville investere i det tidlige erhvervsliv. Ja. Noget af det, vi så arbejder videre med, det er jo så, hvordan kan vi netop modne kvindelige investorer og iværksættere, hvordan kan vi lave en forretningsmodel baseret på det her. Derfor har vi lavet ret omfattende undersøgelser, og vi har også i den grad trukket på andre, der har lavet undersøgelser på at forstå, hvad er det, der er vigtigt for kvinder i erhvervslivet. En del af det er jo også at analysere på, hvad er det for nogle barrierer, der er. Det er så kedeligt at skulle snakke om, men der er jo nogle konkrete barrierer, der er nogle blokker, og ligesom vi har kunne høre her i går og i dag, er der jo også her en masse blokker eller barrierer, der gør, at processen ikke glider i et flow. Vi har blandt andet selv spurgt 120 kvinder, hvad de oplevede var deres største barriere som selvstændige erhvervsdrivende. Og det er igen for at sige, at det, der er vigtigt i vores metode, det er, at vi starter i undergrunden. Nogle kalder os en græsrodsbevægelse. Vi henvender os jo direkte til vores ligesindede, kvindelige iværksættere og investorer. Og det vi fik at vide, det var selvfølgelig tid og penge. Det forstår vi godt. Men det er der faktisk professionelle værktøjer, der kan håndtere. Vi er ret gode til at formidle finansiering. Og der er en masse procesoptimering og uddelegering, man kan lave, hvis man netop bliver klædt på til det. Men det interessante, det var det tredje svar, vi fik. En af de største barrierer, man ser i Danmark for at træde i karakter som selvstændig erhvervsdrivende, det er perfektionisme. Det er frygten for at fejle. Den havde vi ikke selv regnet ud, og på samme måde vil jeg sige, at det er så vigtigt, at vi netop er repræsentanter selv for miljøet, for at få den her essentielle viden på plads. Derfor, på baggrund af det, og på baggrund af en masse anden viden, nu har vi jo ikke helt så meget tid i dag, så har vi designet en model til netop at modne flere kvinder. Vi oplever rigtig meget, når vi kommer rundt. Jeg møder rigtig mange kvinder, som plejer at sige, at de vil hellere lykkes i det små, end at skal ture fejle i det store. Det der med, at man skal ture, vi ved, at de er mindre risikovillige end mændene. Og i stedet for at begynde at punkte dem og sige, og prøve på at lave det om, jeg tror, at vi fra små, eller fra op, for når vi er små, når vores drenge de kravler op i træet, så står vi og hæpper på dem og siger, nej, hvor er du sej. Når pigerne gør det, så siger vi, pas på, at du ikke falder ned, eller hvor er du vild, eller en drengepige. Så i stedet for at begynde at skal til sådan at lave det om og tro, at kvinderne skal det samme som mændene, så arbejder vi med nogle værktøjer, for eksempel til at risikominimere. Hvordan er det, at man godt kan skalere sin forretning, uden at man sætter sit hus på spil? For der findes en masse værktøjer til det. Så det er nogle af de ting, vi blandt andet arbejder med. Så accepter, de er måske ikke så risikovillige, accepter, at de gerne vil være mere perfekte, jeg siger de, det er jo også, selv også, men vi gerne vil være mere perfekte, end vi vil gerne være 100% sikre på, at vi ved de ting, vi gør. Jamen, så må vi arbejde ud fra de rammer, i stedet for at prøve at tage dem ud fra der, hvor de er, og prøve at putte dem over i nogle andre rammer, så de er ligesom mændene. For en del af den her diversitetsdagsorden, det er jo, at vi er forskellige. Vi skal ikke være små mænd. Jeg har altid, når vi kommer ind, for eksempel, jeg har altid den der, man kommer ind i bestyrelseslokaler, og så kommer nogle af de der kvinder, som er sådan meget maskuline, og sådan, så bliver vi alle sammen sådan nogle små mænd, der sidder og skal hæve stemmen. Så er det jo ikke diversitet. Vi skal jo have lov til at være kvinder, og vi skal jo komme med de perspektiver, vi kan, og vi skal acceptere blandt andet, at der er nogle andre vilkår, såsom at vi ikke er så risikovillige. Jeg vil heller ikke sætte mit hus over styr. Nej, præcis. Og det, der har været vigtigt for os i forhold til at skaffe den her viden, det er jo hele tiden at tage udgangspunkt i den befolkningsgruppe, vi gerne vil hjælpe. Så vi har jo netop taget det, man kan kalde både kvantitative og kvalitative analyser. Vi har talt med utrolig mange kvindelige iværksættere, og nu er tiden allerede ved at stramme an. Så det er vigtigt for mig i hvert fald lige at få det næste slide med. Ja. Og det vi nemlig har gjort, det er, at vi har fundet ud af, at vi manglede en platform. Både en fysisk platform og også en, kan man sige, en platform i det hele taget, hvor man kan mødes og netop samles omkring en anden tilgang. Lidt populært sagt kan man sige, tager du en blå spand maling, og så drypper vi lidt pink i en gang imellem i et enkelt bestyrelseslokale her og der, så bliver den ved med at være blå.
Det vi har brug for, det er at skabe en forankring, en samlet kultur, hvor man får lov netop at blive stærk nok og få nok maling og styrke til, at vi sammen kan skabe et bredere og større erhvervsliv. Det vi ved, jeg skal gøre det så hurtigt. Det vi ved blandt andet, som er meget interessant i tilgang, det er, at langt størstedelen af de kvinder, der bygger nye virksomheder, er drevet af det at skabe en positiv samfundsforandring. Mens hovedparten af de mænd, der vælger at drive virksomhed, er heldigvis drevet af at skabe konkret økonomisk profit. De bedste virksomheder, den bedste fremtid, den får vi, hvis vi sætter de to ting sammen. Men det kræver, at der er noget styrke, og den skal vi først skabe i det kvindelige segment. Derfor har vi bygget et hus, og det åbner vi nemlig lige om lidt. Det åbner vi til juni. Og i det hus har det været vigtigt for os at arbejde med nogle helt konkrete indsatsområder. Netværk, adgang til mennesker, fordi vi spiller ikke så meget fodbold og håndbold, eller sidder og sauna med de andre mænd. Selvfølgelig personlig udvikling. Vi skal håndtere de her udfordringer med netop perfektionisme, og vi skal håndtere det, at vi nogle gange skal kunne tale et andet sprog for at få adgang til finansiering for eksempel. Og endelig faglighed, og der er det bare lige vigtigt at få med, at vi har lavet et ret omfattende arbejde med at snakke med professionelle rådgivere, og vi har faktisk diskvalificeret en hel del. Der er mange, vi ikke kan få med ombord, for der er mange, der holder fast i en mere traditionel tilgang. Klasseeksemplet er revisoren, der sagde til mig, jeg vil så gerne støtte kvinder i dansk iværksætteri. Vi skal have nogle flere kvinder til at ønske sig en Ferrari. Den mand kan jo ikke rådgive de kvinder, der skal løftes. For kvinder ønsker sig ikke en Ferrari. Kvinder ønsker sig måske at skabe et bedre produkt, gør en forskel. Og derfor skal man tale et andet sprog. Og det er noget af det, vi arbejder med helt konkret i vores nye hus. Ja, jeg tager lige og springer over den der. Så vil jeg bare lige hurtigt afslutte med, hvorfor er det, at vi kan gøre den her forskel? Og hvorfor er det, at det rent faktisk skal lykkes os at få så mange i tale? Det her, det er fra en dag, hvor vi holdt en walk and talk, siger, kom alle damer, der vil gerne noget i iværksætteri, og så går vi en tur, og så netværker vi. Der kom 450 kvinder i København og 200 i Aarhus. Det, vi har gjort forskellen, det er, at vi er en del af økosystemet. Vi er dernede. Vi har selv bygget vores forretning. Vi har desværre ikke nogen rige mænd, eller nogen rige familiemedlemmer, eller andet. Vi har selv gjort det. Og vi er en del af økosystemet. Vi er iværksættere, vi er investorer. Og vi har ligesom været med til at skabe det nedefra. Og vi går selv med på turen. Og selvfølgelig netværker vi. Det skal ikke være os, der skal gøre det her. Det skal ikke alt sammen komme fra os. Det skal være et netværk, og det skal være en bevægelse. Og det er egentlig gerne vil opfordre til, eller i hvert fald det, der man kan se, der ligesom lykkes for os, det er det her med, i Danmark er der rigtig mange fine initiativer. Diversitet, det er på alle dagsordner. Der er erhvervshusene, der er Vækstfonden, der er masser af penge derude til at skabe diversitet. Det lykkes bare ikke rigtigt. Og det gør det ikke, fordi at man ikke tager de penge eller midler og går ned og støtter de projekter, som er nede fra økomiljøet. Vi finansierer selv vores. Vi synes jo, det er en samfundsøkonomisk dagsorden, men det er altså os selv, der finansierer den. Gå ned og støt de initiativer, der rent faktisk er. For hvis man får innovation nede fra økosystemet, så begynder man at skabe en bevægelse, og så begynder man at kunne løfte fremad. Ja, og en sidste lukningsbemærkning til det er jo også det her netop med at tage udgangspunkt i det miljø, vi gerne vil støtte. Så vi bruger jo masse energi på at forstå og løfte direkte eller indirekte de ressourcer, der netop er til stede. I stedet for at man kommer fra toppen og sætter en rammesætning ned over og siger, I skal gøre sådan her. Vi skal finde den værdi, der er i de mennesker, vi er omkring, og så skal vi fremhæve den med professionelle værktøjer. Vi lader lige det billede, du ser så sej ud der. I kan godt se, der er virkelig noget bevægelse. Der er sådan en halv demonstration her. Ja, det var wunderbar. Tak. Mia Wagner, Anne Stampe Olesen. Tusind tak. Det er jo sindssygt spændende. Nu ved jeg ikke, om systemet er gået ned, men bare et enkelt spørgsmål, inden vi siger tusind tak for et super inspirerende oplæg. I svarede aldrig på det spørgsmål, der stod på skærmen. Nej, men måske... Og jeg tror faktisk, det er lidt vigtigt her. Ja. Fordi en af de ting, som altid bliver efterlyst i Grønland, det er mere iværksætteri, eller sagt på en anden måde, flere projekter. Ja. Altså de projekter, som I siger, I tager udgangspunkt i. Så der er ligesom en efterlysning af iværksætteri, sådan helt banalt. Og så er det jo faktisk et super godt spørgsmål. Er det et særligt gen? Er det særlige mennesker, der er iværksættere? Eller er det noget, man kan lære, bare fordi man synes, det lyder sjovt? Altså, vi svarer nok ikke på spørgsmålet, fordi det netop
meget hurtigt kan kombinere netop den her rammesætning. Så kan jeg eller kan jeg ikke være iværksætter, kan jo hurtigt blive svaret. Og det mener jeg ikke tilkommer også at svare på. Fordi det er jo et spørgsmål om det miljø, man er i. Jeg synes grundlæggende er der kun én personlig egenskab, som nu har vi efterhånden ret stor erfaring med at investere i iværksætter, og blandt andet i Løvens Hule skal man gøre det meget hurtigt. Så det vi kigger på, det er mennesker. Det er villigheden til at lære. Det er bare det. Hvis man er villig til at lære af sine fejl, og man er villig til at lære af andre, så har man sådan set, og så skal man selvfølgelig have en ambition, så har man sådan set de grundlæggende værktøjer. Så kan det gå hurtigt eller langsommere, men det er jo der, hvor vi prøver så at accelerere udviklingen med professionel viden. Og så vil jeg sige, om der så er et gen eller ej, men det der med at få støttet op om nogle af de her dagsordner, som er formålsdrevet, det er så vigtigt, fordi det er også der, man kan skabe innovationen, og det er der, det også bliver godt for samfundet. Vi ved, det er meget bedre for samfundet, når man laver purpose- og formålsdrevede virksomheder. Så det med at få det støttet, og det der med at få det støttet, skabe nogle gode rollemodeller nede i miljøet, og sørge for at hjælpe dem frem til også at være rollemodeller. For det kan faktisk være hårdt arbejde at skal være rollemodel og stille op, og man vil gerne hjælpe osv. Men når man så skal finansiere det selv og tage det fra ens forretning, så kan det godt være svært. Vi er heldige, vi kan gøre det, men det kan faktisk godt være svært. Så derfor så støt de initiativer, der er. Sørg for at ud og komme ned i det der miljø og få det støttet, i stedet for at det kommer ovenfra. Det er i hvert fald noget af det, som jeg tror, kan fremme. det er enormt vigtigt, hvis vi virkelig skal have høj grad af innovation, uanset hvor vi er, også her, at vi bliver sat fri, så vi jo ikke kommer netop og siger, den her slags iværksætteri, eller sådan driver du en virksomhed. Der er jo allerede her, har jeg lært, at der er jo mange steder, hvor netop her i Grønland har man anden tilgang, end vi er vant til. Ja. Og derfor synes jeg virkelig, at man skal passe på med en klar rammesætning. Rollemodeller ved vi virker, og det vil også, tænker jeg, virke her, fordi det hele tiden skal foregå på netop iværksætternes præmisser, så det handler om at motivere og engagere, og så selvfølgelig må vi holde fast i et eller andet omfang professionalisere, fordi man skal gerne kunne det der med budgettet og økonomien, men det kan man jo lære. Det er virkelig vigtigt, at man frisætter innovationskraften og starter nedefra. Vi ved, at der er sket en væsentlig stigning i rollemodeller i Danmark, i forhold til kvindelige rollemodeller, og jeg er sikker på, at det også bare vil være et godt sted at sætte ind her. Der er masser af dem her også. Det er der. Kan jeg love jer. Tak, begge to. Tak, fordi I kom. Tusind tak. Vi har fornøjelsen af Mia i en paneldebat lidt senere i dag. Nu skal vi sadle lidt om, som mange af gæsterne her. Ja, Tigarattorpassuimaanga imma mikkiartoramik takvisimassavat sanaattornersuaq mittarfiliornersuaq massak ingerlanneqarpoq taamaassallunilu nuannaautigalungu tikilluaqqusinnaavara Air Greenland pisortaa Jakob Nitter Sørensen takanna. Den er her. Ja. Quyanaq ullumi maani oqaas seqarnissannut periarfissineqarama. Sammissavara qanoq nunatta avammut attaveqarneerulersinnaanera. Nunat tamat aqornanni attaveqarneq ikinguteqal qalernissamut haqqutaavoq nukittorsajassaq. Saqummiusassara tuluttut ingerlatissavara. Yeah, I'll continue in English. But all of you who now took off your headsets, I know that you want to listen to the presentation. Thank you. Thank you for the opportunity to speak at this year's Future Greenland Conference. Thank you to Christian and his team for putting together this event, and also a big applause to the interpreters who do such an important and good job. Thank you. I will do my best to stick to the subject. The theme is how will Greenland be connected in the future? I don't think this is working. Oh, anyway.
But when is the future? Well, as you might know, we have in Greenland now taken control over time. We are now able to set our own time zone as we wish. So the future could be tomorrow, it could be in 50 years. Basically, the choice lies with ourselves and with our partner companies, our partner countries from abroad. And if we can control the time together, we can do anything together, right? All right. Together with, and I think, can you go back one slide? Yes, thank you. Together with other good companies such as Royal Arctic Line and Dusas, Air Greenland is a critical part of the Greenland infrastructure, as was mentioned yesterday. But we're also a commercially run company, so there is a delicate balance between making money on the one side and providing essential services on the other side. We seek to strike this balance with our owners, the government of Greenland, who became the majority stakeholder of Air Greenland in 2019 by purchasing the shares from SAS and the Danish government. This purchase led to a brand new strategy with focus on growth within the tourism sector mainly, fleet renewal and sustainability. As part of the new strategy and ownership, a new mission and vision was formulated. The mission embraces the fact that Air Greenland is owned by the people and that the work we do must benefit the people. Together with other stakeholders, we attempt to lift Greenland, literally by moving passengers, mail and cargo, but also metaphorically, we must lift our country through our operations, our decisions and our actions. We connect our culture, our nature and our infrastructure with the rest of the world, and we're ready every time. That's basically our mission. That's why we're here. As for our vision, where do we want to be in the before-mentioned future? Well, we must accept the fact that you, our customers, don't really have a choice when it comes to airline travel. We do thank you for choosing Air Greenland, but you don't really have a choice. Yeah, it's true actually. But with the new runways opening in 2024, you will most likely get a choice, and we will face competition on the profitable routes. Therefore, we must prepare our business for this situation by making Air Greenland the preferred choice to lift Greenland. If we work hard, then hopefully you will choose the red aircraft instead of the blue, white, or the yellow aircraft in the future. And we still need to deliver critical infrastructure to ensure the everyday life of the people of Greenland. And we want to create growth by creating the adventure for tourism and for the mineral exploration companies alike. And it must be done sustainably. So that's sort of the vision. Yeah, it's not really... It's lagging a little bit. I'm going back, sorry. Technical issue. Happens sometimes with the aircraft as well. But if we start with the preferred choice, it's going the wrong direction. Can we go back to, yeah, this slide. Excellent, thank you. So let's start with the, I'm not touching, it wasn't me. Christian, can you add 5 minutes to my presentation? Okay, so let's start with the preferred choice and sustainability, because in order to be worthy of your business, we have to deliver a good product and we have to be efficient. Therefore, we have invested heavily in aircraft fleet renewal to be at the forefront of technology and sustainability and efficiency. We will receive our brand new Airbus A330neo in November of this year, 2022, and yes, it will have Wi-Fi. Jan, our technical director, he says you can't stream Netflix because, but maybe in the future, Jan? Yeah, but we will have Wi-Fi in the aircraft, of course. The H-225 rescue helicopters entered service last year with great success, and the H-155 helicopters are now servicing the communities and are being implemented and will reduce emissions by up to 50%. Oh, it works great. As for sustainability, no. As for sustainability, technology will only bring us part of the way. Until we get hydrogen and electric aircraft with acceptable range, sustainable aviation fuel is the answer to our task of reducing CO2 emissions.
Biofuel will reduce emissions by up to 80%, and e-fuel, power to X, power to liquid, call it what you want, will reduce emissions by almost 100%. We have decided to start operations with our new aircraft, the new NEO, with a blend of sustainable aviation fuel in the tanks. This is supposed to do something good for our planet, but it's also part of branding Greenland as a responsible destination. Next slide, please. I'm not going to touch this anymore. So adding up the efficiencies of the new technology and the use of sustainable, no. No hands. Sorry. So adding up the efficiencies of the new aircraft technologies and the use of sustainable aviation fuel, we are looking at significant reductions in CO2 while also offering great comfort and better cargo capability. This aircraft will be the backbone of the connections in and out of Greenland in the future. So now I'm getting to the point, right? How will Greenland be connected? This is going to be still the backbone of the connections. Yes, thank you. Our country is huge, and we are, no. I think you have to stop the slideshows and go into the slideshow settings and say manual advance. Please. I'll just keep talking, otherwise we're going to miss lunch. Our country is huge. If you put the top of Greenland in Oslo, the bottom of Greenland will reach Tunisia, down in Africa. And sometimes we tend to forget this. We're talking very small catchment areas, and therefore growth must come from abroad, primarily. But when talking about connecting Greenland with the outside world, we must also remember to connect Greenland domestically. Next slide, please. And people live all over this great country. And Naya was talking about it. You know, people love to live all different kinds of places in Greenland, and every place is charming and beautiful. And we have to connect this big puzzle. We cover around 60 destinations, making a very complex network, which is very vulnerable when it comes to weather and irregularities. This is the critical infrastructure, and we have to protect this. With increasing legal and safety requirements, it doesn't get any easier to provide air services within Greenland. And with the new airports, 40% of the volume of the passengers on the domestic network will go directly to Nuuk and Ilulissat, so they won't be in the domestic aircraft anymore. But to maintain the current service level, we can only reduce operations by 20%. This means that if you're not living in Nuuk and Ilulissat, and if we don't do anything, it will get more expensive to live outside of Nuuk and Ilulissat. And this is not what we want. It's going in the wrong direction. So this is part of the puzzle as well. So we have to attract more people from the outside and get them to visit all of Greenland. Next slide, please, because... And what do customers need? Well, fair price is one, and connectivity and choices is another thing. To get a fair price, you need to be efficient, you need to have volume, you need to have the right aircraft for the right routes. You also need low charges and taxes. This is actually a major thing when opening new routes. You need to have high load factor, which means high utilization. And one of the ways that you can work with this is through what we call hub and spoke. And I'll get to this on the next slide. Basically, this one. There are basically two models of creating a network. The low-cost model, or the Ryanair model, is the one on the left. It's a point-to-point. And the network carrier model is the one on the right. In the low-cost model, if we want to connect these 8 different cities, and you have to go directly between any of these cities, you have to do 28 routes. If you want to connect the same cities through the hub and spoke system, you can do it with 8 routes. So this is basically how you build traffic. You create the connectivity through the hub. And that's what's going to happen in Greenland as well. And I'm sure that Johanna, my colleague from Atlantic Airways, will say something about this in her presentation. This is the key to building traffic. So how do we think that, can you go back? Yeah. It's going to look like in the future? Well, pretty much like the way it is today. Nuuk will be the main hub for Greenland. Ilulissat and Qaqortoq will be secondary hubs for Greenland. Today, we have traffic coming in from Keflavik and from Copenhagen. And of course, these two will be
in the beginning at least, the main hubs outside of Greenland. And this is probably what it's going to look like in 2024. Whether Ilulissat and Qaqortoq will be seasonal routes or all-year routes, well, that depends on how we manage to create the growth and how many people we can attract. And that's not just Air Greenland's task, it's everybody's task. Next slide, please. Then there's can we go back? Yes, this one. We saw it yesterday, and there's supposed to be a Greenland in the middle here. I don't know why it disappeared from the slides. The Chinese took it. Which one did it? No, sorry. But basically, we saw it yesterday. Greenland is geographically located right in the middle. 4 hours to Copenhagen, 4 hours to New York. And that means that the North American market is something that we can't ignore. So if we take one and go one slide further. So this is actually what it might look like in the very future with connections to North America. There's something wrong with the maps here. Anyway, now Greenland is back. We like that. So we have connections to North America. That could be Toronto, Boston, Washington, New York, Montreal, with connections to all of North America, connection to Iceland with the Icelandair network, maybe, or to Copenhagen with the SAS, Lufthansa, whatever networks. And if we get it right, maybe even to London or Paris or whatever. If this is tomorrow, no, it's not going to be 2050. Yeah, maybe, if we get it right. And this is how we believe that Greenland can be connected in the future. Next slide, please. But, oh, that was the wrong way. Tourists don't go to Greenland to fly with nice red aircraft or see nice airports. They come to Greenland to, next slide, please. They come to Greenland to see the ice, the whales, the people, the midnight sun, and so on. We have a great deal to offer. Next slide, please. And we're working with this in the Air Greenland group, with the lodges in Ilulissat, the Hotel Arctic, and so on. But this is not enough. We need much more of this. The capacity is maxed out at the moment. Full house, you can't buy a hotel room for 2022 season in Ilulissat. So we need more of this. Next slide, please. We are building a lodge in Nuuk, next to the ice fjord in Nuuk, a larger lodge than the ones we're operating now. And this is to attract more people. It's to scale it. But still, this will not be enough to make up for the volumes that is required to open a route to New York or London or wherever. So lots of opportunities for partnerships, lots of opportunities for investments, for local jobs, for creating reasons to go in Greenland. Next slide, please. One big thing to remember when investing in these things is the sustainability with logistics, daily operations, energy supply, waste management, and the community engagement. I think that is probably the most important part and we've heard this from the mining companies, how important it is with the community engagement and that side of the sustainability issue too. So, next slide. I just want to finish off with this little slide as well. This is another initiative that we're looking at on the sustainability side, creating interest for Greenland, and that's a partnership with Avalon for an electric vertical takeoff and landing aircraft. It will be 100% CO2 free, charged by hydroelectric power. You can go to the ice fjord in Ilulissat right next to the airport and see the icebergs totally sustainable. You can stay at a 100% CO2-free hotel. So this is destined for certification in 2024. We hope that they make it. If not, we're not going to pay. So it's risk-free. We heard about risks before. It's actually risk-free, but this is another thing that could be really, really interesting for Greenland and creating the interest for people to come here. But we still need the hotels. We still need the restaurants. We still need the receiving capacity. So next slide, please. So the key takeaways from this presentation is that there's great potential for new connections. When will we be ready? Well, we control the time, right? So we decide ourselves. We need to work with the capacity, with the brand value, the sustainability, and with investments. And on all of these issues, we're working closely together with Visit Greenland and with Galashiels Airports. And
I'm sure that Anne Nevika from Visit Greenland, who will be on stage in a second, she'll talk much more about these parts here. That's actually the foundation for just flying. Flying is easy. This is the hard part. So that's why I'm leaving the stage now. Thank you. Thank you. Thank you, Jakob. I think we all realize the huge importance of Air Greenland to this society in many, many different ways, and you explained some of them, especially the importance for the vision of more tourism. But as you also indicated, Air Greenland is also hugely important to the people who live here, because that's how they get around. Yes. There are no buses, there are no trains between the different cities and places where people live. A lot of people are dependent on your flights and on the prices of the tickets, which you didn't talk about. Are they going to be cheaper? That's a really good question. So Thank you. A couple of points on that. I talked about what the customer wants when it comes to price, right? That's the one thing. No, and when it comes to flying with Air Greenland, we usually say it's not expensive, it's just a lot of money. Yeah. And I know that might sound... No, I get your point. Yeah, because if you look at this huge country and the connection, the easy part is flying the Airbus from Copenhagen to Greenland. That's easy, that's a cheap part. All the complex network of the domestic network, that's the expensive part. When you say, is it going to be cheaper? Yeah, it's going to be much cheaper to go to Nuuk or to Ilulissat in the future on the direct flight. Prices will decline maybe 30% or something. Johanna from Atlantic Airways, she can tell you what happened in the Faroe Islands when SAS started flying. I think that was Lars and his team that started doing that. And things happen, prices go down, connectivity goes up. But what happens in the rest of Greenland? That's the interesting thing. And that's where we have to balance the critical infrastructure with the commercial side of the business. So some places, prices will definitely go down. What will happen in the other places, that's something we have to work really hard on and actually have a plan for. What does that mean? It means it's not easy. Will prices go up or down? Well, we're of course trying to, but like I said, if we lose 40% of the domestic passengers, but we only can reduce the flight hours by 20%, then prices will go up. So then we have basically 4 choices. We can either, increase the price, no one likes that. We can fly less, reduce the number of frequencies, that also reduces demand. We can go to our owners and say, you have to chip in, you have to support this route. Not funny to go to your owner and ask for money. And the last option is actually to try and see if we can take some of these passengers or the tourists from outside and distribute them to the rest of Greenland, instead of just going to Nuuk and Ilulissat. And I think if you look at Ilulissat today, capacity is maxed out already. So there's like a really good opportunity. I mean, you can get tickets from Ilulissat to Aasiaat, which is close to Ilulissat, 15-minute flight, for less than a boat ride to Ilimanang. It's actually not that expensive. So I think we have to work on distributing people around the Disco Bay, around South Greenland. Yes, Sorry. and now you're already talking on the points that will be dealt with in a minute. Jakob, thank you so much for being here, and good luck, and keep up the good work. Og som Jakob sagde, nu skifter vi sprog igen. Tak til tolkene for at følge så godt med. Anne Nevika Grødem, kom nærmere, er for ganske nylig blevet en konstitueret administrerende direktør i Visit Greenland, det grønlandske turistråd, og vi sætter os ind i, hvad brandværdien af et bæredygtigt Grønland egentlig betyder i denne turismesammenhæng. Tusind tak, fordi du er her. Tak. Og der er lyd på, kan jeg høre. Så tak for det. Jeg synes det samme som Jakob. Så det var fint, at jeg lige fik en introduktion af ham også. Indledningsvis så vil jeg gerne starte med at takke Grønlands Erhverv for endnu en gang at løfte den her vigtige opgave, det er at skabe platform for dialog. En platform, som vi jo alle sammen har benyttet os af i de her dage, og som jo bringer os sammen for at tale om de visioner, vi hver især har for fremtiden.
Det giver os også mulighed for at dele nogle værdifulde perspektiver med hinanden, så tak for det til Grønlands Erhverv og alle dem, der står bag det. En ny vækstdagsorden. Jeg ved ikke, jeg har ikke slides nu her på. Kan jeg få dig til? Yes, perfekt. Vi bliver bare der. En ny vækstdagsorden. Hvad skal der til fra vision til handling? Sådan lyder overskriften på dette års Future Greenland. Og når vi taler vækst, visioner og handling, så er vi også nødt til at tale om den økonomiske, sociale og miljømæssige bæredygtighed. Vi kan have tilbøjelighed til at fokusere vores snak på den økonomiske bæredygtighed, og det er selvfølgelig vigtigt, og det er ikke kommet for at udfordre. Tak. I stedet så vil jeg gerne bruge min taletid på at bringe et andet perspektiv ind i den her snak. Et perspektiv, som i højere grad taler ind i bæredygtighed, altså bevidstheden bag vores handlinger, og de processer, som er forankret i, hvad det vil sige at være med blik for fællesskabet. Et perspektiv, som handler om, hvordan vi sammen kan skabe fremtidens turisme i Grønland, og et perspektiv, som fokuserer på, at turismeudviklingen skal komme hele Grønland til gavn. For vi står helt åbenlyst over for en spændende fremtid. Der er et stort internationalt fokus på Arktis og Grønland. Vi har en ny infrastruktur i form af en ny lufthavn. Vi har en ny national turismestrategi og en turismelov, som er undervejs. Alt sammen tiltag, som kan bidrage til at skabe rammerne for vækst på turismeområdet. I den proces er jeg som konstitueret direktør i Visit Greenland optaget af, hvordan vi sikrer, at turismeudviklingen skaber vækst i hele landet. Og hvordan vi sikrer, at økonomien, som relaterer sig hertil, ikke bliver for sårbar i en usikker verden, præget af postpandemi, klimakrise og krig. Aya Chemnitz sagde så fint i går, at hvis vi vil skabe vækst, så må vi også skabe et stærkt samfund. Og derfor må vi også have fokus på, at væksten og udviklingen er forankret i vores samfund, at mål og visioner er bredt funderet, at der er et ejerskab til den fremtidsvision, som vi navigerer efter, så vi netop opnår en bæredygtig udvikling, som vi kan brande os på. I Visit Greenland har vi en målsætning frem mod 2024, der handler om at sikre, at 80% af befolkningen ser turismeudviklingen som værdiskabende. For hvis vi vil bæredygtig vækst og udvikling, sådan helt ægte, og hvis vi vil gå fra vision til handling, så er vi også nødt til at indse, at når alt kommer til alt, så skabes samfundsudviklingen af mennesker. Mennesker, som vil noget, og mennesker, som har en fælles vision, og som bliver motiveret af den. Derfor skal vi turde lytte til hinandens perspektiver, og turde være i de svære samtaler, hvor vi kan mærke, at der er noget på spil. For det er jo netop her, drivkraften og bærekraften findes. Derfor er vi nødt til at tale sammen, også med dem, vi ikke plejer at tale med. Tale om den fremtid, vi ser for os, og om den fremtid, som vi ønsker. Og hvor findes et bedre sted at tale om det, end her på en Future Greenland-konference. Vi har talt samarbejde i flere dage nu, og derfor vil jeg gerne udfordre jer lidt på jeres samarbejdsvillighed. Så derfor skal I være med til et lille eksperiment. Og jeg vil gerne have jer med ud på en sejltur, hvor vi skal lidt ud af hovedet og ned i kroppen, og det ved jeg godt kan være enormt grænseoverskridende for nogle af jer, men jeg håber, I er med på at lege med. For at gøre det rigtig svært, så er man velkommen til at lukke øjnene. Og så skal I simpelthen forestille jer, at de næste 10 minutter, der står verden stille. Eller i hvert fald de næste par minutter, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har tilbage. Og der kan vi simpelthen helt omkostningsfrit kigge ind i fremtiden. Vi kan se, hvordan Future Greenland ser ud, og hvordan det føles, og hvordan det opleves. Er I med? Godt. Og uanset om man sidder her i salen som gæst, eller om man er lokal i Grønland, så synes jeg, I skulle tage at hoppe med ombord, for det bliver en fantastisk rejse. I skal forestille jer, at vi sejler til Grønland i 2050, og I bestemmer selv, hvor det er. Det kan være en by, I er rigtig glad for at besøge, eller et sted, I altid har ville komme hen. Hvad ser I? Hvordan ser du, at turismen har skabt værdi for det samfund, du er kommet til? Og hvordan føles det at være gæst, der hvor du er? Hvordan føles det at være lokal vært i Grønland 2050? Som gæst i min fremtid, der ser jeg en by, hvor turismeudviklingen er en naturlig del af samfundet.
En udvikling, som rent faktisk udspringer af lokalbefolkningen. Jeg oplever, at jeg som gæst bliver opfattet som midlertidig lokal. Der er en tydelig kontakt til lokalbefolkningen, og jeg oplever, at vi deler mange af de samme værdier. Og det er nemt for mig at få en bid af den grønlandske kultur og historie. Uanset hvornår jeg kommer på året, så er der masser af unikke muligheder for at få oplevelser. Oplevelser, som relaterer sig til det liv, som leves netop her. Som gæst er jeg ikke tilskuer, jeg er deltager. Som gæst er jeg midlertidig lokal. Som vært i min fremtid mærker jeg, at vi alle er destinationsejere, og ejerskabet binder os sammen. Vi tager helt naturligt værtsrollen for vores land, vores by, vores samfund og vores kultur. Præcis som vi altid har været så gode til. Og i 2050 har vi gennemgået en stor samfundsudvikling, som har skabt både vækst og velfærd, samtidig med, at vi har bevaret vores autenticitet. Vi har forstået at omsætte vores hverdag og virkelighed til oplevelsesprodukter, vi kan tjene penge på hele året og i hele landet. Turismeudviklingen er naturligt koblet til den virkelighed, som vi lever i. For det er jo netop denne virkelighed, der er årsagen til, at det er et attraktivt sted at bo og et attraktivt sted at besøge. Som vært i 2050 er jeg ikke statist i mit eget land, men her er et sted, der er godt at bo, også et sted, der er godt at besøge. Så tak for at træde ind i mit fremtidsbillede. Jeg håber, I har lyst til at dele med hinanden i løbet af dagen, hvad I så, og hvordan det føles at stå i jeres fremtid, og hvordan den adskiller sig fra nutiden. Bæredygtig vækst og lokal engagement går hånd i hånd, og i Visit Greenland er vi optaget af både den økonomiske, sociale og miljømæssige bæredygtighed. Vi har fokus på, at de nye lufthavne skal komme hele Grønland til gavn, og vi samarbejder om at få gæster fordelt ud i hele vores land, som Jakob også var inde på før. For alle byer og bygder har en ægte historie at fortælle. Vi ved godt, at de lokale på destinationerne kender bedst til de udviklingsmuligheder, som er der, og derfor arbejder vi tæt sammen med de regionale DMO'er, for at turismen skal udvikles til helårserhverv, ikke kun i de store byer. Og når vi markedsfører Grønland som en samlet destination, så skal vi også sikre, at den markedsføring, vi laver, resonerer i samfundet, så det netop matcher gæstens oplevelse, når de kommer dertil. Når vi markedsfører Grønland som samlet destination, så tiltrækker vi ikke alene gæster, vi er også med til at tiltrække nye investeringer og kvalificeret arbejdskraft. Dermed peger vi jo indirekte på den fremtid, som vi ønsker, at Grønland skal udvikle sig i, og derfor er vi også nødt til at spørge os selv, om det er destinationen, som skal definere sine gæster, eller gæsterne, som definerer destinationen. Og hvad er mest bæredygtigt? Så er jeg tilbage, hvor vi startede, for jeg mener det faktisk, vi er nødt til at tale sammen. Vi er nødt til at turde lytte til hinandens perspektiver og være i de svære samtaler, hvor vi kan mærke, at der er noget på spil, fordi det er netop her drivkraften og bærekraften findes. Vi er nødt til at tale om den fremtid, som vi ser for os, og om den fremtid, som vi ønsker, så vi netop kan gå fra vision til handling. Hvis vi fortsætter med at gå ned den sti, vi altid har gjort, eller helt ukritisk følger den andre har trådt for os, hvor ender vi så? Og er det der, vi vil hen? Jeg kommer ikke som løsningsleverandør. Til gengæld så kommer jeg med mit perspektiv til snakken. Og fra Visit Greenlands side vil jeg gerne bidrage til, at vi kan skabe platform for netop denne dialog. For vores mål er jo, at turismeudviklingen skal være værdiskabende for den grønlandske befolkning. Og nu sidder nogle af jer nok og tænker, ja, hvad koster det? Og er det ikke også mega besværligt, hvis I skal til at tale med dem, som ikke synes det samme som mig? Og har vi overhovedet råd til det? Til sidst vil jeg bare sige, jeg tror ikke, vi har råd til at lade være. Jeg tror ikke, vi reelt har råd til, at turismeudviklingen ikke er forankret i vores samfund. Tak. Må jeg gå ud? Tusind tak, Anne Livika. Tak. Tak skal du have for at dele visionen med os. Jeg tror, vi alle ved, at det ikke er så nemt, som det lyder.
at forfølge de flotte visioner på det her felt. Og der kommer 2 med det samme fra intet mindre end Færøerne og fører os ind i de erfaringer, de har gjort der. Det er gået rigtig godt. Det har ikke været lige nemt. Og det bliver vi meget, meget klogere på om 2 sekunder, når Joanna Bergi og Anlaik Lamauke, træd nærmere, får podiet her for at fortælle os, hvordan vejen til succes har set ud på Færøerne. Tusind tak, fordi I er her. Ja, tak. Værsgo. Tak. Det er, som I kan se, ikke Anlaik Lamauke, men Johan Pauli Helgason. Ja, min præsentation. I'm going to do this in English. No, okay. Yes. Hello, everyone. It's always been a dream for me to come to Greenland, so it's a big pleasure for me to be here for the first time. I'm going to give you a short talk about the tourism journey that the Faroe Islands have been through this last 10 years. That's when things really started to change in the Faroe Islands for tourism. 10 years ago, 10 years ago, the biggest political issue in the Faroe Islands was immigration. The demographic situation was serious. Our young people went abroad to study, and many of them, and especially young women, didn't return. This is the cover of a book from 2012, which debates the issue. And as you can see, the title is Exit Faroe Islands, and the cover depicts a girl taking off her traditional national dress, preparing to leave, maybe for good. This has changed drastically. Today we have problems housing all the people wanting to move home again, and the population of the Faroe Islands keeps growing. As you can see, the population has grown with around 7,000 people these last 10 years, nearly a fifth of the population in only 10 years. This is totally unprecedented and, of course, very positive, especially for a country in the periphery. This secures the future of our country, you could say. So why has this happened? I will argue that the development in tourism is a key part of the explanation. In 2012, the Faroese Tourist Board was re-established, new people were hired, and a new tourism strategy was formulated. It was an ambitious growth strategy with a clear vision. This was the vision in 2012, and it remains the same. We want tourism to become an important industry for the Faroe Islands. Today it is, but it can and probably will grow even bigger and become a stabilizing force for the Faroese economy. The strategy was presented for the political system, which believed in the idea and decided to put additional funding into the tourist board. Besides a new vision and a clear strategy, we developed a new brand, started producing more reliable statistics, and changed the structure of the organization, which today is a public limited company with arm's length of the political authority. Visit Faroe Islands was completely restructured and became a marketing organization with the necessary funding and expertise to execute effective marketing campaigns. And the overall idea was that in order to achieve tourism development, it is necessary that the world knows about the Faroe Islands and that it knows that it's a place worth a visit. As you know, the Faroe Islands is a tiny country, and if you Googled a world map, it's actually not unusual, to see maps like this one. The Faroe Islands are not even on the map if you know where we are. So no wonder people didn't know about us. But we do exist, and this is a satellite picture. And see, there we are, right up there. So the first objective was to put the Faroe Islands on the world map, quite literally. Before focusing on product development, it was necessary to focus on market development because you can't expect investments in tourism before the visitors are in the street, before the potential is obvious. It has been a long process, so I'll show you a film that gives you a recap of the process, of the marketing process. I hope this works. Yeah.
the system maybe can't handle it. Well, you can just skip it maybe if it doesn't work. Yeah, well, I'll continue. I'll have to show you the film on another occasion. Yeah, successful marketing has been a key factor in raising awareness about the Faroe Islands and creating a belief of the opportunities that lies in tourism for the Faroese society. It's also been key that we've been able to build a strong public-private partnership in the Faroese tourism sector, and having a public tourism board as a powerhouse for tourism promotion and development has proven to be essential. But for tourism to be able to harvest the fruit of successful marketing, there are, of course, many other things that need to be in place. It is necessary to build up sufficient capacity when it comes to, let me just get these points there. Capacity when it comes to flights, hotels, restaurants, and businesses, and other businesses. And the extension of our airfield and flight routes connecting Faroe Islands to the world has been very important, which Johanna will tell you more about in a while. And if a long-term strategy is to work, it is necessary that the political system backs it up 100% and gives sufficient trust and time in order to pursue the strategy. Last but not least, ownership definitely matters. And in the Faroe Islands, practically all tourism businesses are in local hands. And of course, we want to keep it so. In order to reap the benefits of tourism, assure a sustainable industry, and gain acceptance and support among the people, it is absolutely crucial that the ownership of the tourism industry is local. Because without local ownership and commitment, you won't get a responsible or sustainable tourism industry. And that's why we, for example, want to limit both size and numbers of cruise ships coming to the Faroe Islands, because it's not sustainable tourism. These last 10 years, we've had annual growth rates of around 10%. Tourism has evolved from being quite an insignificant industry occupying a few people in the summer months to being a substantial contribution to our national economy. Besides fisheries and salmon farming, which still by far are the biggest industries in the Faroe Islands, tourism is now the third biggest one. And here you can see, some of the key figures from 2019, that is. Besides the tangible economic benefits of tourism, I think the many intangible benefits should not be underestimated. Successful marketing and branding of your country does not only raise awareness of the Faroe Islands around the world, it also changes the way we perceive our own country and how we perceive ourselves, you could say. Living in a place people aspire to visit is a source of pride. The Faroe Islands are suddenly not this boring, remote place where time kind of stands still. Tourism has changed that. The Faroe Islands are now a more vibrant and diverse society with much more to offer, and especially for the younger generation. Moreover, tourism creates demand for unique Faroese products. Visitors want to buy Faroese woolen sweaters, they want to experience Faroese food, music, and culture. So tourism, in short, strengthens and develops what is unique Faroese. So tourism is one of the reasons behind the population growth we're seeing in the Faroe Islands. Tourism creates different jobs in the service sector and it attracts young women. They're no longer leaving. 70% of the jobs in the tourism sector are occupied by women. But tourism changes societies. I don't know, you can maybe switch for me. And changes mean challenges. And the growth in tourism in the Faroe Islands has definitely created challenges. In order to deal with these challenges, Visit Faroe Islands was restructured again in 2018, and a development department was established within the organization. Visit Faroe Islands moved from being a marketing organization to being a management organization, you could say. Because now we have the responsibility to both promote and develop Faroe Islands as a tourist destination. And I think it is essential that marketing and development go hand in hand. This was also the idea behind an initiative called Clothes for Maintenance, which the film should have shown you, but to show everyone that it is possible to both do marketing and development at the same time.
To address these new challenges, we launched a new sustainable development strategy in 2019 with the overall message or solution that tourism should be seen as a tool to preserve what we hold dear, while at the same time evolving tourism and society in general. This strategy got the title Join the Preserve Revolution. A new word made up out of these three keywords. What this signals, moreover, is that this should be a bigger idea or kind of a movement involving the whole society, because in order to find the right sustainable solutions, we need to include everyone and always remember that to have the interest of the Faroese people, our culture and nature at the forefront. I don't have time to get into more detail about our development strategy and the challenges we're facing in the Faroe Islands, but they're essentially the same as in every place that experiences a sudden increase in tourism. Yeah, it's about visitor management, nature protection, seasonality, upgrading infrastructure, and better information. Last but not least, it's about regulation. And if there's one message I want you to remember, it is this: that everywhere where tourism has become a challenge or a problem, it is where governments have failed to treat tourism as an industry that needs regulation. If we want to develop a balanced, locally owned and sustainable tourism industry, it needs to be regulated. And here we're talking about hardcore political regulations such as quotas, taxes, concessions, and other kinds of limitations. This is difficult and it involves courage, because financially big players will be against some or any of these regulations. But that they are necessary if we want to control tourism before it controls us. It's sometimes said that tourism is like a fire. It can warm up your house, but if you don't manage it, it can also burn it down. So, we're only going to get the kind of tourism we want if we're ready to set up clear guidelines and requirements for both businesses and visitors. We're not there in the Faroe Islands yet, and far from it actually, but I think we're on the right track, and the coming years and the important political decisions that lie ahead will be crucial if Faroese tourism is to become a success in the long run. And maybe I can come back in 10 years to tell you how things went. Thank you. Yeah, thank you, Hanna. Yeah, it's such a pleasure being here, and an honor also. I will give you a brief introduction to Atlantic Airways, and then I will also touch base on some contribution Atlantic Airways is giving to the society, to the local society in the Faroe Islands, because it takes a lot of people, a lot of organization, a lot of political will to create a success. Very briefly, Atlantic Airways was established in 1987. We had our first flight in 1988. And today we are operating, like we have three main focus areas. That's scheduled flights out of the Faroe Islands. That is chartered flights with excess capacity in order to optimize. And we also have our helicopter, SAR and HEMS medical service, and island jumping in the Faroe Islands. So it's main three areas we are working on. We are operating Airbus 320 and 1319, and our helicopters, we have two helicopters, and we have Augusta Westland 139. If we just go further on, it's always a question. It's always a question, why do you exist as a company? And we have a very, how to say, clear raison d'etre and a purpose, and that is to connecting the Faroe Islands. Connecting the Faroe Islands to the world. It has two lanes, one out of the Faroe Islands and one into the Faroe Islands, which gives a lot of opportunities. And with the helicopters, we are connecting the islands. We have 18 islands, the remote islands we are connecting, and we are also having search and rescue. We are a great ocean nation. We have our mission is Flikva fyrir Føroyar in Faroese. That means fly for the Faroe Islands. That means that we always prioritize our local society. And we regard ourselves as a lifeline, as an air bridge, and as a national carrier. We are owned by the government 100%, but we have a board and an arm's length to the political system.
It's always interesting when you look at the history because you get so, how to say, emotional. You have so many experiences, and you can talk about a trip, you can talk about a day, you can talk about the people you have been working with or traveling with or whatever, but I will not go into all these details. This is a picture showing passenger numbers, PAX numbers, traveling to the Faroe Islands since Atlantic started in the very beginning. And as you can see, we have had a steadily growth all over, 5% in average. There have been some ups and downs, financial crisis. We had a solar eclipse in the Faroe Islands. There we had an increase of 13%. But if you look at the last 5, 6, 7 years, and you just don't look at the COVID, then we have had a steadily growth of 10%, which is quite good, I would say. And when you have a growth about 10%, it's always about, is it an organic growth or is it not, and who is organic or not, because we can always fly just more often or put some extra aircraft into the fleet, but is the society ready to take all this new passenger coming in? And also the very important question is, who are these passengers? Fortunately, now we are taking statistics that we have done the last 4 years. Before we didn't have any statistics. We had some random research, but we didn't have statistics. Now we have statistics. And in fact, in 19, just before COVID, we could see that about 50% of the people traveling to the Faroe Islands were foreigners and 50% were local people. And as you know, we are just 54,000 people in the Faroe Islands. So it's a great contribution to our nation, I would say, that we get foreign people to the Faroe Islands for tourism and also for the currency. This picture is very, maybe, how to say, infantile or banal, but it is a great picture. I like it. Somehow it reminds you when you have children. It's like in Danish you call it a uro. It's a baby mobile. It's something which how to say, you have to look at when you are a child and have to move and so on. And that is what we all the time have to do in our companies, in our society. We have to move forward, and we must not have a stagnation. But the big issue is to have, how do we get a balance in all this? And I put this quote, the whole is greater than the sum of its part, and that is a recognition of that Atlantic Airways is a part of something bigger. In Danish you have this, I just love it, I love football, and I also love this, you say, en del af noget større, a part of something bigger. And in order to make this bigger, better, or greater, you have to do it together. And I will just touch base on some few things, which is the contribution from Atlantic Airways to the Faroese society, I would say. And this is to the Faroe Islands, and this is not, I would say, a call for what you should do in Greenland or whatever, but maybe you could get inspired in some way. In the Faroe Islands, we are flying to 10 different destinations, and this destination marked in blue, that we are doing with the excess capacity we have in order to optimize so we can have a lower airfare. So we are flying out of the Faroe Islands, regular scheduled flights, 1,500 times per year out of the Faroe Islands and 1,500 times into the Faroe Islands. That gives an average of about 4 flights per day in and out of the Faroe Islands. It's very important to drive the prices down. We got a very clear message from the government, drive the prices down. We have taken the prices 40% down the last 5 years before COVID. But we also did get competition, and we have competition of SAS, and we have competition from Widerøe. So it's a very vital thing in driving tourism, and quantity, I would say, is that you also have competitive prices, and the local society benefit from it. It's very important to have a distribution network, and that we have been hearing during this conference about cooperation, and I will also say co-creation, that you try to work with partners which can extend your, I would say, visibility. He was explaining some of our partners don't know even we existed for some years ago. So we are using a lot of effort to work through different distribution channels. When you have an increase in the tourism, you also
do find some bottlenecks now and then, and we saw that there was a lack of hotel capacity in the Faroe Islands, so we decided to build a hotel, a Hilton Hotel, which have 100 million loyalty customers, which also makes Faroe Islands more visible in the big world. And sustainability is extremely important, although aviation only represents 2.5% of the total carbon emission in the world. Of course, we will focus and continue to focus on sustainability. One very important thing for us in this was that a benefit of sustainability was this navigational performance tool we implemented in our aircrafts. It's like a satellite-based navigation system, which makes that our aircrafts can land in very low visibility. And this is a game changer because that made that instead of we are diverting all the time to Iceland or to Norway, that means that we can land in the Faroe Islands most likely always, even if it's a lot of fog. And this made also that possible for us that we can promote tourism in a very high regularity, the same regularity as you see in Copenhagen or Oslo or wherever. So this is the last slide. CSR is extremely important to us. Corporate social responsibility as an airline or as a company in a society is extremely important. I will not talk about all this, but just touch ground on two things, and that is we made a special fare for youth. He was showing you exit Faroe Islands, now it's enter Faroe Islands. And I feel that we have contributed to this. When I was young, studying abroad, I had normally we were traveling to the Faroe Islands 2 times a year because we couldn't afford it, it was so expensive. Today, a person studying abroad from the Faroe Islands, they can buy a ticket to the Faroe Islands forth and back for about 1,500 kroner. And that makes their attachment to the Faroe Islands much bigger, and that makes them also want to come back to the Faroe Islands, which is very important when you are nation building. So, times fly, so do I. Thank you. Thank you. Lidt. Thank you, Johan and Joanna. It's great to have you here. Jeg synes, what language do we speak? English? Vi kan tale dansk, ja. Eller færøsk. Yeah. Let's do it in English now that you have started. You started it. There's a lot to ask. There's a lot of experience here that will be valuable for Greenland. So thank you very much. One question that Nivika raised, the vision of how to entangle tourism development into local society. It's been a great wish here. I know it's been a great wish also in the Faroes to do it that way. We all know that you also have had problems in that regard. There are people in the Faroes who find that this has gone too fast, too far, with not sufficient local involvement. There are people famous for shooting down the drones of tourists. I think it happened only once, but it's a good story, etc. We can all imagine the problems. Those of us who have experienced the tourism development in Iceland know that it can be hell on earth to visit Iceland nowadays. Not every day, but sometimes. There are too many tourists. It's very obvious. The local society element, on your experience, what mistakes did you make? Well, maybe a development department was established too late. Maybe the political landscape is a challenge. You know, it is. The most important or the biggest challenge we have is an issue regarding access to nature. You know, where we have tourism coming in as this new industry requiring access to our nature, and on the other hand, we have regulations from 100-year-old regulations which are about how to keep sheep on the Faroe Islands. So the farmers are the ones that are most explicit in their opponents of tourism, because it can interfere with their keeping the sheep. So, but you can always say it would be better to be more proactive in this process, but it's not
I don't think it's possible to be proactive because the political system is almost per definition reactive. They won't tackle, the system won't tackle the issue before you have it. And we're in the process of doing that. There's a great faith in the political system. Yeah. Cross finger. But I think you alluded to this earlier when you said regulate. Yeah. There is a necessity for the political system to be ahead of the game, basically. Yes. That's what we're struggling with now, and we're trying to advocate for these regulations and changes that are required all the time. So time will show how that will go. Yeah. But thank you very much for that very important point. Yeah. Thanks very much Thank for being you. here. Thank you. Great to have you. Før jeg giver Maja faklen til næste runde, så skal jeg lige sige, at vi af forskellige årsager, fordi der er så meget klogt, folk skal levere her, så er vi kommet lidt bagud og også været lidt teknik. Så det vi har gjort, det er per enkelt. Vi har skudt alting en halv time. Og det vil sige, at vi håber, I bliver hos os en halv time længere i dag. Meget enkel løsning. Alting er lige skubbet en halv time. Det vil også sige, at jeres frokost er skubbet en halv time. Til gengæld er der dobbelt så meget mad. Tror jeg nok. Anyway, sådan bliver det. Maja, værsgo. Tak skal du have. Vi hørte tidligere, da Mia og Anne var på scenen, at vi tjener penge på at have fokus på diversitet. Så jeg glæder mig rigtig meget til at byde 3 stærke kvinder ind på scenen, som er Naja, Mia og Johanna. Og vi skal snakke om nordatlantiske kvinder i ledelse. Hvad er der af fællestræk, hvad er der af udfordringer, og hvad er der af styrker. Rigtig hjertelig velkommen. Tak. Til at starte med, så kunne jeg godt tænke mig, at I sidder alle sammen i ledende stillinger, og har siddet i ledende stillinger. Hvad er jeres egen vej til ledelse? Og samtidig kunne I måske introducere jer lidt selv. Hvis vi starter med Johanna, hvad er din vej til ledelse? Ja, bare helt kort, så er mit navn Johanna Aberge, og jeg er født og opvokset på Færøerne. Jeg har også boet meget i udlandet 10 år. Og min vej til ledelse var, at jeg begyndte faktisk, da jeg gik i skole, eksportskole i Danmark i Herning. Det var, at jeg skulle skrive en hovedopgave for et selskab, og på Færøerne på det tidspunkt, der var det, og jeg elskede eksport, og der var det Faroe Seafood, altså det ligner det, som er Royal Greenland, og så var det vognen, som er trollmakers, altså som laver trål til fiskeskibe, både bundtrål og pelagisk trål. Og jeg valgte så at lave en opgave for The Trollmakers. Og jeg tror, det var ligesom min vej ind til netværket, kan man sige. Og så tog jeg videre og arbejdede for Faroe Seafood i Frankrig nogle år, og så tog jeg hjem til Færøerne igen og arbejdede for JFK, som også har haft et selskab her i Grønland, Arctic Brand Fishery. Rederi og produktion på Færøerne, og som salgsdirektør og så videre. Derfor tror jeg så og bliver direktør for Faroe Ship, som er Eimskip-selskab, altså inden for shipping og logistik og cold stores og sådan noget, i 9 år på Færøerne. Og så videre. Derfor har jeg så været direktør for Atlantic Airways i 7 år. Så det har været ligesom stepping stone med det netværk, som jeg har skabt. Og det, som jeg elsker, det er at kunne bo på Færøerne. Ja, det er også godt at bo andre steder, det er ikke det. Der er mange gode steder i verden, men det, som jeg elsker mest, det er at kunne at bo et sted og have kontakt til faktisk hele verden, eller omverdenen. Og det er det, som har drevet mig, kan man sige. Ja. Tusind tak. Jeg synes, vi går videre til Mia. Ja, og jeg snød jo lidt, for jeg fortalte noget af det før. Så jeg er jo oprindelig advokat, og har praktiseret som det, og så siden også som konfliktmægler, som jo har givet mig nogle rigtig gode ledelsesværktøjer, det her med, hvordan kan vi skabe værdi sammen. I forbindelse med mit arbejde som advokat, så har jeg også været med til at bygge min families koncern. Og da jeg så ikke ville være advokat længere, det er en lang historie, men nåede frem til, at det var ikke for mig, jamen, så blev jeg simpelthen spurgt, om ikke jeg ville påtage mig rollen som koncerndirektør i den koncern, som min familie ejer. Efter 4 år nåede jeg også frem til, at jeg egentlig trængte til at lave mit eget.
at jeg havde min egenskabertrang. Og derfor så er jeg jo så sammen med Anne, som vi mødte lige før, etableret vores egen virksomhed, og på den måde startet helt på en åben mark, med 0 kroner på kontoen, helt forfra her i maj 2020. Og vil sige, som leder er det jo det, at være advokat handler jo meget om at etablere et tillidsforhold, og lægge strategier på vegne af andre, så de kan få de bedste løsninger. Og på samme måde, jeg arbejder også som konfliktmægler, handler jo meget om, hvordan kan vi flytte os fra det, man kan sige konkret standpunktsforhandling, jeg vil have det, du vil have det, til at vi afdækker behov og motivation og finder ud af, hvordan kan vi skabe mest mulig værdi sammen. De 2 egenskaber kombineret med min erfaring som koncerndirektør, hvor man skal have lidt mere kommercielt mindset, er jo nok netop det, der så er blevet produktet i den leder, jeg er i dag. Så som leder arbejder jeg meget med at lede gennem andre mennesker. Tak. Jeg har også siddet i flere ledende stillinger. Ja. Ja, din vej til ledelse. Jamen, det kan jo egentlig svares på 2 måder. Den ene er jo at sige, at da jeg var færdig som psykolog, så fik jeg ret hurtigt forskellige lederstillinger som souschef og siden afdelingsleder og så videre, og blev senere direktør. Men en anden svarmulighed er også at sige, at jeg faktisk havde forældre, der aldrig nogensinde har taget udgangspunkt i kønsroller, da de opdrog mig. Og egentlig bare opfordrede os til at sige, hvad vi mente, mig og min søster, og det har været en kæmpe fordel, når man så senere skulle ind og søge lederstillinger som kvinder. Ja. Så opdragelse har også været en stor del af det her. Det er rigtig afgørende for rigtig mange udvikling. Ja. kvinder. Ja, meget spændende. Det er faktisk en meget spændende snak, den her med, hvor meget bliver vi præget af vores opdragelse som kvinder. Vil du sige noget omkring det? Jo, altså jeg synes jo, at hele det her emne, diversitet i ledelse, er helt vildt essentielt i de her år. Det er meget, meget vigtigt, hvis vi vil udvikle os og få virkelig gang i hele den befolkning, der er i verden. Så skal vi jo netop til at udvide ud fra det, vi arbejder med i dag. Og jeg vil godt lige, altså vi kan ikke tale om diversitet i ledelse uden at tale om privilegieblindhed. Så hvis jeg må bruge 3 minutter på det. Det er sådan, at mænd har ledet verden i tusinder af år. Og det er jo ikke til diskussion, det har de. Og når man har et privilegie i tusindvis af år, så kan man blive det, der hedder privilegieblind. Og det vil sige, at man opdager ikke, at verden er indrettet efter en. Man møder ikke splinten, det gør vi andre. Vi opdager, at der er en splint, men som mand oplever man det måske ikke. Og der kan man falde i 2 faldgrupper. Man kan falde i den, der hedder, jeg er et unikum. Jeg er i hvert fald ikke præget af de her fordomme, der er. Jeg er helt ufri for de privilegier, jeg har. Det er den ene faldgruppe som privilegieblind mand. Og den anden er, at man kan sige, jamen mine private meninger, de svarer til hele samfundets struktur. Det vil sige, jeg er en moderne mand, jeg elsker min kone og mine døtre, jeg anerkender de muligheder, de har, og det tænker mine venner også, og derfor er der ingen problemer, vi er et ligestillet samfund. Og begge dele, det er lede i blinde, fordi man opdager ikke, at man har nogle privilegier, kvinder ikke har. Så vores vej til ledelse er bare anderledes. Og det er rigtig svært at sætte ord på, fordi vi taler op mod et system, der ikke opdager, at de har nogle privilegier, vi andre ikke har. Det var måske også lidt af det, I snakkede om, Anne og dig, Mia. At det er et andet sprog, det er en anden kultur, man møder som kvinde. Ja, jeg har prøvet mange gange at være den eneste kvinde, og det har nogle konsekvenser. Især det her med, det var så iværksætter, vi har spurgt, som ser det her med perfektioniste som en hindring i forhold til at vækste og skabe vækst. Tror jeg meget af det skyldes, at når man kommer ind i et rum, hvis man sidder i en bestyrelse som den eneste kvinde, så har man en smallere sti at gå på, fordi man oplever for det første, at man ikke har den samme forforståelse, som de andre har, men også at man, at man simpelthen ikke har den samme plads til at fejle, fordi man ikke kommer ind ad døren med den samme troværdighed. Det kan være, man gør det, men det er ikke den oplevelse, man i hvert fald har. Og man ikke nødvendigvis taler helt samme sprog. Derfor kan man jo føle, at man skal være meget dygtigere, og der er forskning, der viser, at kvinder simpelthen får mindre taletid og bliver afbrudt mere. Og igen betyder det, at når vi så endelig får ordet, kan vi have en oplevelse af, at vi skal udtrykke os meget præcist og meget korrekt. Og det er også rigtig fint i nogle fora, men det kan også være hæmmende for den reelle innovation og inklusion. Den udfordring, der så kan ligge i det,
kan den også ligge hos os selv? Nu snakker du selv om perfektionismen. Kan den, altså ud over at vi måske møder den her modstand, og ikke får nok taletid, i hvert fald ikke taletid så lang tid som mændene, kan der også ligge noget hos os selv som kvinder? Helt sikkert. Helt sikkert, og det gør der også. Og det er der, hvor det bliver svært, og der er mange, der spørger mig også, hvorfor er det sådan? Og jeg tror, det er vigtigt, at vi måske holder op med at bruge helt så meget energi på at diskutere, hvorfor det er sådan, eller om det er sådan. Og vi bruger mere energi på at finde ud af, hvordan laver vi rent faktisk ledelsesrum, som er inkluderende. Hvordan får vi værdi fra alle på den bedste måde? Og på den måde tænker jeg lidt mere fremadrettet, men også lidt mere metodeorienteret. Fordi når vi så siger, ja, at kvinder er selv ude om det, jeg får nogle gange den der sådan helt grundlæggende, jamen kvinder har jo alle muligheder ligesom mænd, det er bare fordi, de ikke arbejder hårdt nok. Den har jeg hørt en del gange, og det er jo ikke det, jeg oplever. Jeg oplever nogle andre barrierer. At, hvad skal man sige, det bliver jo ligesom kulturelt cirkulært, fordi vi er jo opdraget i en verden, hvor jeg tit har været dygtig på trods. Jeg har været dygtig for en kvinde at være, eller jeg har været den eneste kvinde i Løvens Hule, eller på andre måder, at det er et point, jeg tager med mig, som jo også både påvirker mit mindset, men jo også netop er et produkt af det, jeg er blevet mødt med. Så det kan være svært at skille mellem, hvad er mit eget ansvar, og hvad er en del af den verden, jeg er i. Nej, du markerede. Jeg synes altid, det er enormt spændende at have den her diskussion om, hvad er det, kvinder gør, der gør, at de ikke bliver taget i betragtning til ledelse. Og så kan man jo udsætte den for omvendt-testen. Vil man nogensinde spørge, hvad er det, mænd gør, der gør dem uegnede til ledelse? Det gør man ikke. Vel, det er fordi normalitetsbegrebet er, at ledelse, det er det, som mænd går op i, og de rammer og vilkår, mænd sætter om ledelse. Og som jeg synes, der også blev sagt i Mias oplæg, det er, at vi skal jo definere, diversitet handler om at udvide det her normalitetsbegreb. Det handler om at udvide spillepladen. Det handler om, at jeg skal have lov at være leder på den måde, jeg er, uden hensyntagen til, hvad der vil give mening for en 10 år ældre mand. Og det kan være ganske fint, og det kan være lige så vigtigt for den virksomhed. Så jeg har det jo lidt sådan, hvis man sidder rundt om et bord i et boardroom, 10 mænd, og siger, vi kan dele med ikke finde nogen kvinder, hvor er de dog henne? Så synes jeg jo, at man bør stille sig 2 spørgsmål. Det ene er, hvis vi ikke kan finde nogen kvinder, os 10 mænd, så er problemet måske rundt om vores bord. Så er det måske her, problemet er. Og hvis ikke man er parat til at tænke sig radikalt, så må man jo sige, hvordan går vi så ud og finder nogen, der kan hjælpe os med at tænke nyt og anderledes. Der må der være en eller anden et sted. Det kan godt være, at hun ikke er kvinde, så kan det være en yngre mand. Så lad os da gøre noget andet for at udfordre det gængse. Fordi vi kan lige så godt sige det, som det er. Vi står altså over for nogle nybrud her i samfundet og i verden. De unge, der kommer, de er ikke så binære som os gamle. Altså, de forventer diversitet. De forventer noget helt andet. Og hvis ikke vi kan levere det, så køber de andres produkter. Det er jo sådan, det er. Ja. Joanna? Ja, jeg har altid tænkt på ligesom den der lige stilling og lige ret, og så selvfølgelig skal være lige ret. Det er ligesom, det gider jeg sgu ikke at diskutere, jeg er lidt derhenne. Ja. Så det skal jeg have, og det synes jeg også, jeg har fået. Altså jeg er ikke i den der, jeg kender mig ikke i den der retorik, at kvinder ikke er det, og kvinder er ikke det. Det må jeg bare indrømme, men det betyder ikke, at jeg ikke ligesom påskynder det, som det siger. Altså jeg har virkelig mødt, altså da jeg har været i boardroom, og jeg har været mange bestyrelser, der har været ekstremt meget fokus på, hvor skal vi sejle, hvor skal vi flyve, hvordan får vi en lean organisation, alle de forskellige ting. Og det er ikke for at nedgøre det der med kvinder og ikke kvinder. Men så skal jeg også indrømme, at at Atlantic Airways er en del af det, som hedder IATA, altså den overordnede internationale luftfart, whatever. Og der har jeg som direktør for Atlantic Airways skrevet under med næsten alle direktører, der er 100 og næsten 200 flyselskaber i IATA, hvor vi har skrevet under på en pledge, som hedder 25 by 25, og det betyder, at det skal være 25% kvinder i ledelse inden 2025. Og siden der har jeg så været meget bevidst om, for min egen historie er sådan, at jeg synes, at jeg har ikke følt det, som jeg hører fra mange andre. Det er min personlige historie, men jeg kan godt se, at det er et problem, hvis man skal skrive en pledge 25 by 25, så er det et reelt problem. Det må jeg så indrømme. Og siden der har jeg så været meget bevidst om, at Atlantic Airways søger efter folk, så har vi en annonce i det venskabspolitik, og vi bare ansætter nogen, som vi kender eller et eller andet. Vi søger altid alle jobs, og jeg har været sådan meget bevidst om, at hvis det er en eller anden kvinde, som søger et finansielt job eller et eller andet job, så skal vi om så skal bruge 4 år at lære hende op, så skal jeg få den her kvinde ind, fordi jeg har skrevet en pledge 25 by 25. Og der er mange af de stillinger, der er ingen kvinde, som søger.
Og der tænker jeg, okay, at det er et eller andet galt, selvom jeg ikke har oplevet det selv. Og det er noget med rollemodeller, hvor ser man sig selv, og så også den kultur, man kommer fra. Så jeg synes, at det er lige ret, selvfølgelig, lige stilling. Men vi må i hvert fald have rollemodeller frem, så kvinderne ser sig i potentielt en eller anden position. Helt sikkert. Ja. Mia snakkede også om rollemodeller. Jeg skal lige høre, Naja havde en kommentar til det. Nå, det var lidt præcis for at fremhæve det, som også blev sagt under oplægget om Female Founders arbejde. Det er rigtig vigtigt med rollemodeller, og det er også fedt at høre nogle kvinder sige, at vi kan godt lide at tjene penge, vi kan godt lide at gøre det godt, fordi det er ting som det, der er brug for at blive sagt højt. Og jeg har også altid politisk søgt de fagområder, som der måske var færrest kvinder i, både fordi det interesserer mig, men jeg mener helt seriøst også, at det stiller nogle rollemodeller op, og man kan altså godt som kvinde mene noget om både økonomi og råstoffer og alt muligt andet, og gøre det godt. Og det hjælper altså dem, der kommer efter. Ja, i forhold til det med, det handler om den kultur, man kommer fra, det handler også meget om den kultur, man kommer til. Og det er vigtigt at skabe en ny bevidsthed omkring, at de miljøer, de eksisterende miljøer, hvor vi netop har en udfordring med at rekruttere kvinder, vil for det første blive ved med at have en rekrutteringsudfordring, og vi har jo mangel på arbejdskraft, så den skal jo løses på den ene eller anden måde. Men det andet er også, at det netop er et spørgsmål om, at de her miljøer ikke er inkluderende. Og der siger man jo, at man skal egentlig meget gerne op på omkring de 30% i en, om end det var mænd og kvinder eller en anden befolkningsgruppe. Vi skal altså op på over 30%, for at vi kan skabe den reelle inklusion, hvor vi får den reelle værdi i, at vi har et bredere mindset, større innovation, men jo altså også, hvor vi så rent faktisk skal skabe en kultur, der er modtagelig. Og det er meget svært. Der er mange, også meget store virksomheder, som gerne vil meget inden for det her, og det rykker sig ekstremt langsomt. Derfor er det også meget, meget vigtigt at anerkende, at det er en fælles opgave, og det godt må tage tid. Ja, Naja. Undskyld. Ja. Og det er fordi, jeg altid tænkte, at vi har haft den diskussion meget, måske især i Danmark og Grønland, omkring kvoter eller ej i bestyrelser og i direktioner. Nu kommer lovgivningen jo af sig selv at gøre det. Men jeg har altid tænkt, at det var et støttehjul, der egentlig er meget okay, fordi det er bare sådan en privilegeret elite, meget sjældent af dem, der finder fejlene ved sig selv. Og jeg vil sige, at alle forandringer har altså krævet, at nogen kommer og trykker ind på maven og siger, kunne vi gøre det anderledes? Og lige præcis på ligestillingsområdet skal vi ikke være blinde for, at der ligger rigtig store konflikter bagud. Altså kvinders stemmeret er ikke opnået uden blod. Altså der har jo været anholdelser og vold for, at kvinder kan få stemmeret. Og det er jo i Danmark kun nogle 100 år siden. Her i landet er det jo endnu kortere tid siden, det var i 1948. Så vi skal jo ikke bilde os ind, at de her forandringer bare sker meget, meget hurtigt, når de kommer fra noget så voldsomt. Det er kulturudvikling, der tager tid, og derfor har jeg det helt fint og roligt med, hvis man skubber på politisk og laver nogle rammer, der fremmer mere diversitet den ene eller anden vej. Nu sidder der rigtig mange mænd herinde. Hvis vi kigger rundt, så sidder der mange mænd. Og hvis vi ikke skal lyde som sådan nogle, vi vil også gerne være med. Ikke? Hvorfor skal vi have fokus på diversitet? Hvad er fordelene ved det? Hvad er fordelen? Altså Ja, det spørgsmål bliver jeg altid provokeret af. Ja, godt. Det gør jeg også. Vi skal jo for det første, både i vores erhvervsliv og i øvrigt i de ting, vi gør, reelt repræsentere det samfund, vi lever i. Vi skal også anerkende kvinder i det behov og i det marked, der er. Mit yndlingseksempel er jo det her med manden, der opfandt p-pillen. Det er enormt relevant, at vi netop har kvinder som en del af den udvikling, der skal ske i verden. Vi ved statistisk, og jeg er næsten ærgerlig over, at man skal påpege det, at firmaer, der har en blandet ledelse, performer bedst. Og det er både i forhold til store børsnoterede virksomheder og også mindre virksomheder. De blandede hold performer nu engang bedst. Og det er jo fordi, jeg kender det selv, når jeg laver nye projekter. Jeg vil altid gerne høre alle interessenter tidligt i forløbet, fordi så ved jeg, at jeg får en bæredygtig udvikling. Så skal jeg ikke til at lave det hele om, eller at jeg går glip af væsentlige kundegrupper eller samfundsgrupper. Så for det første så er det en god idé forretningsmæssigt, men det er altså også helt basalt, at selvfølgelig skal alle have lige adgang og lige muligheder. Og der er vi bare ikke endnu. Kvinder er ikke økonomisk ligestillet, hverken i Danmark og heller ikke i øvrigt, og heller ikke globalt. Og der skal vi jo hen. Ja, Naja?
det er dybest set det samme svar, men jeg kan jo blive helt blå i hovedet, hvis jeg ser, at der sidder og bliver truffet politiske beslutninger om et lands retning, hvis ikke det afspejler den befolkning, der er, i forhold til køn, i forhold til sprog, i forhold til region, man kommer fra. Altså diversitet og bredde giver jo bare bedre beslutningsgrundlag. Fordi når vi taler eksempelvis folkeskolens udvikling eller erhvervslivets udvikling, så kan jeg love for, at kvinder kommer med nogle meget relevante betragtninger om, hvad der virker og ikke virker ude i virkeligheden, som mænd også gør. Og de supplerer hinanden, fordi vi går i forskellige foraer, vi har forskellige oplevelser, og når vi puljer det sammen, så bliver vi stærkere, og det kan jeg altså ikke forstå, at vi skal diskutere i 2022. Hvorfor? Altså, det skal vi jo bare. Vil du have et afsluttende ord omkring det? Hvorfor skal vi have fokus på diversitet? Ja, igen på den der, altså vi skal have lige ret, og det vil sige, at jeg er selv mor, og jeg har en datter og en søn, og jeg synes også, at man snakker så meget om politisk, og selvfølgelig skal man politisk være bevidst om, hvad man gør, hvordan man arrangerer et samfund. Men jeg synes også, det er meget, meget vigtigt som forældre, at man begynder hjemme hos sig selv, og det er ikke samfundets skyld det hele. Det er meget også, hvordan vi organiserer os selv i hjemmet, en far og en mor, nogle børn, hvordan gør vi der? Og så selvfølgelig skal samfundet vi skal have plads til diversitet, og det er ikke kun kønsdiversitet, det er også med aldre, som er meget fokus på i øjeblikket, minoriteter og hvad ved jeg. Ja. Jeg tror, det må være afslutningsreplikken. Tusind tak til 3 stærke kvinder her, der sidder i ledelse. Tak. Tak. Så skal vi lige, inden vi går til frokost, har vi en prisuddeling. Og til det vil jeg gerne byde Rasmus Leander velkommen. Han er adjunkt på Elisabeth Fik, og samtidig er han leder af Nacifik, som er Center for Udenrigs- og Sikkerhedspolitik. Værsgo, ordet er dit. Jeg lover, jeg er det sidste inden frokosten. Jeg hedder Rasmus Leander Nielsen, og jeg er centerleder ude på et nyåbnet center, vi har lavet ude på universitetet om udenrigs- og sikkerhedspolitik, hvor en af vores fineste opgaver de næste og kommende år er at få kapacitetsopbygget med PhD-studerende meget gerne grønlandsksprogede PhD-studerende de næste år. Grønlands Erhverv har lavet en priskonkurrence, og det er den kapacitet, jeg er her. Jeg har siddet i dommerpanel sammen med mine 2 kollegaer, Anne Mette Nyborg Lauritsen, som er institutleder for samfund, økonomi og journalistik og jura, samt afdelingsleder på journalistik, Nea Poulsen. Vi havde et møde med Brian Buus for efterhånden lang tid siden, hvor vi blev enige om, at vi skulle åbne konkurrencen til ikke kun at være akademiske produkter, men at man egentlig kunne bidrage til den her konkurrence på forskellige måder. Vi har også fået nogle bidrag, som er meget forskellige, helt fra et helt speciale til kortere essay og til andre ting. Men vi har udpeget en vinder, som hedder Bent B. Olesen fra Rarotok, som desværre ikke kan være til stede i dag, men jeg vil gerne læse vores bedømmelse op, som vi har skrevet i dommerpanelet. Og vi har skrevet følgende. Bent B. Olsen fra Rarotok har et klart ønske om at skabe mere selvforsyning af friske grøntsager året rundt over hele Grønland. Han nøjes ikke med et forslag, men har til dels et konstruktivt arbejde med projektet i en årrække. Det var specielt Nea Poulsen, min kollega, der gjorde opmærksom på, hun har fulgt ham i hvert fald i 10 år, der har haft nogle af de her idéer. Og dels har han også nye idéer til, hvordan man kan videreudvikle nogle af de her ting omkring salatproduktion, men også trække nogle af de her ting videre. Han har også en idé om, at man skal nogle idéer om, hvordan man kan realisere det her, specielt ved også at oplære den yngre generation i at anvende de her muligheder. Egen produktion ved selvforsyning, dermed skabe mere bæredygtig selvforsyning, også ved at producere dyrefoder til hele landet, anvende eksisterende og nye teknologier og systemer til formålet, hvor Bent havde nogle ret innovative idéer til, hvordan man kunne gøre det her. Ifølge dommerpanelet så ligger den her tankegang i overensstemmelse med det, der var formålet
med konkurrencen, som langt hen ad vejen bærer samme overskrift omkring vækst og bæredygtig udvikling, som vi mødes til at snakke om i de her dage. Da Bent B. Olsen ønsker, at sine produkter skaber nye vinkler i udviklingen af forskellige og meget relevante erhvervsmuligheder. Og så citerer jeg fra opgaven, som Bent skriver: formålet er at lære lokalbefolkningen at være mere selvforsynende med frisk grønt på en nemmere og billigere måde, og ved at anvende allerede udviklede teknologier. Og det er det, vi mener, der ligger i rigtig god tråd med ånden for den her konkurrence. Og derudover også, at det skaber bæredygtighed, ikke kun for, skal man sige, nationaløkonomien eller for landskassen, men også på kysten, i bygderne, og dermed opnå mere økonomisk uafhængighed. Så skulle der være en kort video, hvor Bent kunne desværre ikke være her. Lufthavnen i Qaqortoq står ikke færdig endnu, så han er med på et video. Den har vi droppet. Okay. Så skulle der være en Helene til at komme og modtage prisen, og så må du endelig sige tillykke til Bent. Prisen er på 15.000 kroner til det videre udvikling med arbejdet. Men hils Bent mange gange. Tusind tak, tillykke, og tak, Rasmus. Vi skal til frokost. Inden I rejser jer, vil jeg bare lige gentage, hvad jeg sagde tidligere. Vi har skubbet hele eftermiddagens program en halv time. Det vil sige, at vi går til frokost nu, så er der som planlagt side events, som I har tilmeldt jer. Ellers kan I vælge en fra listen af de side events, der er arrangeret i eftermiddag. Og så skal jeg huske at sige, at den side event, der handler om Canada og forbindelserne til Canada, foregår over på Hotel Hans Egede. Og det vil også sige, at vi starter herinde igen en halv time senere end annonceret i programmet. Vi starter herinde igen efter side events klokken 16 med borgmestrene heroppe på scenen. Så alting er skubbet en halv time. Der er rigelig tid til frokost og networking derude, og side events starter klokken 14. Ja, god frokost!